Her har vi en mønsterdel, som vi har samlet ved at gruppere delene, så vi sådan har styr på alle linjerne og info og mønsterdelen og sådan noget. Men hvis man nu gerne vil ændre en lille smule på en af delene, og man så har en gruppe, lige nu der kan vi se, at vi har en gruppe på 64 objekter, så kan det godt være bøvlet, hvis man skal afgruppere det hele for at komme ind og få fat i den del, man godt vil arbejde med. Det kan også være, at delene ligger tæt på andre dele, sådan at når man endelig har fået dem samlet i en gruppe, så vil man faktisk helst ikke afgruppere. Men hvis vi nu forestiller os, at vi gerne vil flytte den her trådretningsstreg, vil vi gerne flytte den herover, så den bliver længere, men vi kan ikke rigtig få fat i den. Det man kan gøre for at kunne arbejde med enkelte objekter inde i gruppen, det er, at man bruger nodeværktøjet, som er den her. Og så kan vi godt få lov at markere de forskellige dele. Se her, at de bliver lyseblå, når vi gør det. Men så siger vi, at vi tager fat i den her, så ved vi fra tidligere, at vi lige skal have pilespidserne med. Sådan. Men når vi har fat i nodeværktøjet, så kan vi ikke lige sådan flytte med det som et objekt. Så derfor så skal vi op og have fat i markeringsværktøjet, enten ved at trykke her, eller ved at trykke på S. Og så kan vi se, at der kommer de der sædvanlige markeringsdimser omkring. Så kan vi flytte den. Og så kan vi gøre den længere, hvis det er det, vi gerne vil. Sådan. Og når vi så klikker herude for at afmarkere, så kan vi sådan tilbage i gruppen som før, og har ikke forladt gruppen. Det betyder så også, at hvis vi bare duplikerer noget inde fra gruppen, så vil det hænge fast i gruppen stadigvæk. Så det vil sige, at hvis vi nu for eksempel gerne lige vil duplikere mønsterstregen, det gør vi for eksempel ved at duplikere, og så tager vi fat i den, og så flytter vi den for eksempel herud. Og lige nu, der ser det ud som om, at den ikke hænger sammen med noget som helst. Men hvis vi så lige klikker igen, så kan vi se, at den har simpelthen hentet den ind i. Så hvis vi gerne vil have den ud, så skal vi markere den med nodeværktøjet, og så selektere. Og så skal vi heroppe og vælge klip, det vil sige tryk på den her, eller tryk på Ctrl X. Og så kan vi så være sikre på, at vi ikke har markeret gruppen, og så kan vi så vælge sæt ind eller Ctrl V. Indsæt. Vupti, så er den der. Og så hænger den ikke fast i den der gruppe før. Det betyder også, at den er smart at bruge, hvis man nu skal lægge sømrum til. Prøver vi lige at gå tæt på igen. Så siger vi, at vi skal have fat i den her. Og den vil vi så godt lægge sømrum på. Og så siger vi skub ud. Sådan, så er det kun den streg, vi skubbede ud. Og der gør det jo ikke noget, at den så hænger fast i resten.